Adam Jacobsen, først og fremmest velkommen til Kolding IF. Ny mand i truppen. Hvordan føles det? Det føles dejligt, bestemt. Det har været nogle dage, hvor der er blevet forhandlet lidt frem og tilbage, og sådan, men jeg har været opsat på at komme her til Kolding, så det er dejligt at være. Og kan du sætte lidt ord på, hvad det er ved Kolding, der gør det til en interessant klub og et ideelt skifte for dig? Jamen altså, først og fremmest så ligger det ikke så langt væk fra Vejle, hvor jeg lige nu er bosat. Det giver super god mening. Når jeg kom her i klubben, så fik jeg ligesom en følelse af ligesom at være også tilbage frem, hvor der er meget klubliv, og ja, alle man kender hinanden, og det var super dejligt. Og kan du fortælle lidt til dem, der ikke måtte kende dig, hvilken type angriber du er? Jamen jeg tror, jeg er en hurtigt, rigtig hurtigt arbejdende angriber, som der er god i dybden og god til at holde forsvarsspillere væk også. Og hvad forventer du her af dit ophold hos Kolding som spiller og på den anden side af den her sæson? Hvad håber du har opnået? Jamen, jeg håber, at have opnået at score en masse mål. Først og fremmest for mig selv, og så hjælpe klubben her med først og fremmest at blive op, men at skabe de bedste resultater som overhovedet muligt. Og nu kommer du for første træning, og i morgen venter første træningskamp. Hvor meget betyder det at komme i gang så hurtigt? Ja, jeg ved ikke, hvor meget det betyder, men for mig betyder det, at jeg ikke skal tænke så meget over andet. Det er dejligt at komme i dag og træne med og få skudt lidt på kassen og lære de andre spillere lidt at kende. Så det er bare dejligt. Morten Mølkær, Adam Jacobsen er en ny mand i klubben. Hvad er det for en spiller, vi skal forvente at se på banen? En dynamisk angriber, der har noget at gå på mod og noget drive og kan sætte et godt første pres. Adam, han tog turen fra 2. division til Superligaen for 2 sæsoner siden. Hvad siger det om en spiller som ham? Jamen, det er jo fordi Vejle og vi andre også, der fulgte ham også i 2. division dengang, kunne se et stort potentiale i en ung knægt. Ung er han stadigvæk, og går på måder, og energien har han også stadigvæk, og det er jo hans trademark. Nu skal han jo lande her hos os og konkurrere med de øvrige angriber om spilletiden, for han er jo lidt en anden type end dem. Så det håber vi får glæde af. Og du er selv inde på, at han er en anden type. Hvis du nu skulle sammenligne Adam med klubbens øvrige angriber, hvor skiller han så specielt ud? Han er jo først og fremmest, så er han jo lidt en anden statur. Og så er han nok lidt mere... Jamen, han er jo lidt en anden angriber end både Rune og Jeppe og Emil, for den sags skyld også, hvor de to førstnævnte har en lidt flere centimeter på toppen. Der er han lidt mere kompakt og kommer godt afsted. Men er jo, har vi set i dag, også en træfsikker herre i afslutningerne, og er nok lidt mere bevægelig end de to andre, men de to andre har jo en helt anden erfaring og en helt anden ballast, som han også skal suge til sig og lære fra. Så det, han kommer jo ind i et godt team af angriber, der kommer til at presse hinanden rigtig godt her i den her sæson. Og som du selv siger, så var han med på træningsbanen i dag. I morgen venter første træningskamp mod Middelfart. Kan vi forvente at se Adam i aktion? Ja, det kan vi godt. Hans forfatning er god, og det kommer til at være en kamp, hvor vi kommer til at se mange Kolding-spillere i aktion.